Kapitel 1. Velkommen, lærerne. Det er sent om aftenen. Himlen er mørk og rolig. Du ligger nu i sengen. Dyne og pude føles bløde. Din krop må slappe af. Træk vejret langsomt ind. Hold vejret kort. Pust så langsomt ud. Mærk luften forlade kroppen. Hvert åndedrag gør dig lettere. Dagens lyde forsvinder. Langsomt bliver alt stille. Dine øjne må lukke sig. Hvis du vil, luk dem nu. Lad øjenlågene synke blidt. Mærk musklerne i ansigtet. De bliver bløde og løse. Din pande glattes. Skuldrene synker dybere i puden. Hænder og arme ligger roligt. Dine ben føles tunge og varme. Med hvert åndedrag bliver kroppen roligere. Du behøver intet gøre. Du må bare være. I nat vil du høre dansk. Din bevidsthed må sove. Men dit underbevidste forbliver vågent. Det hører ordene. Det lærer lydene. Nye ord når dig uden anstrengelse. Læring kan være let. Læring kan endda ske i søvnen. I dag ledsager jeg dig på denne vej. Jeg taler langsomt og klart. Sætningerne er korte. Du vil forstå dem let. Hvis du ikke kender et ord, er det okay. Dit sind samler det alligevel. Senere bliver det kendt. Stol på processen. Som vand former en sten, former ord dit dansk. Skridt for skridt, dråbe for dråbe. Mens din krop hviler, rejser lydene videre. De flyder gennem dine tanker som en stille flod. Du behøver ikke følge dem, lad dem bare glide forbi. Din vejrtrækning forbliver blød og jævn. Hvert hjerteslag minder dig om tryghed. Du er her, du er beskyttet. Dynen omslutter dig som en varm sky. Måske mærker du en let sidren i fødderne. Det er et tegn på afslapning. Registrer det og smil indeni. Din dag var lang. Mange indtryk, mange opgaver. Nu må alt slippes. Forestil dig, at hver bekymring flyver bort som et blad i vinden. Ingen pligt kalder dig mere. Kun ro bliver tilbage. I denne stilhed vil jeg fortælle dig en historie. En lang, smuk historie. Den handler om tab, mod og ny glæde. Ordene vil male billeder i dit hoved. Du skal intet gøre, kun lytte, også i søvne. Dit underbevidste elsker historier. Det forstår følelser og lyd. Derfor hjælper en historie dig med at lære. Du vil føle grammatik, ikke kun tænke. Dit øre genkender mønstre. Senere vil du tale dem. Men i nat er der intet mål. Kun oplevelse. Træk roligt vejret videre. Mærk sengen under dig. Den bærer dig sikkert. Hver fiber støtter dig. Dine hænder er varme, dine fødder også. Dine tanker må flyde. Ord glider ind og ud. Der er intet pres, ingen prøver. Kun et langsomt bad i sproget. Forestil dig, at du ligger ved en stille sø. Månen spejler sig i vandet. Små bølger når bredden. Sådan glider ordene til dig. De rører dig blidt og går videre. Du kan vinke til dem eller blot se. Snart begynder historien. En gammel mand søger ny mening. Men nu behøver du ingen viden. Du må synke dybere. Hvert åndedrag fører dig dybere. Dine tanker bliver mere stille. Måske kommer billeder, måske ikke. Alt er velkomment. Føl taknemmelighed for dette øjeblik. Du giver dig tid til at hvile og læring samtidigt. Dit hjerte slår roligt. Din pande er fri. Dine læber løsner sig. Måske åbner et stille indre smil sig. Hold det eller lad det gå. Du er klar til rejsen. Ord vil være den ledsager. Søvnen må omfavne dig. Hvis øjnene stadig er åbne, luk dem nu. Det er tid. Godnat, lærerne. Sænk dybt ned i verden. Solen står højt på himlen. En varm vind bevæger træerne. Det er sen formiddag, men han føler kun tomhed. Manden hedder Karl. Karl mistede sin kone for 3 måneder siden. Siden den dag har hver time været tung. Han spørger sig selv, hvorfor han stadig trækker vejret. I dag fører vejen ham til byparken. Parken er grøn, fredelig og indbydende. Karl sætter sig på en træbænk ved roser. Han indånder duften, men føler intet. Efter nogle minutter lægger han sig i græsset. Jorden er varm under hans ryg. Han lukker øjnene og lytter til fugle.
Langsomt glider han ind i let søvn. Hans ånde bliver dyb og rolig. I sin drøm ser han grå skyer. Pludselig hører han en svag stemme. Stemmen lyder nær og alligevel fjern. Han åbner besværet øjnene. Foran ham står en lille pige. Hun bærer en gul kjole og sneakers. Hendes blik er klart, alvorligt og venligt. Carl sætter sig langsomt op. Han gnider de trætte øjne. Undskyld, lille barn, siger han stille. Forstyrrede jeg dig? Pigen smiler blidt og ryster på hovedet. Så siger hun, jeg ved, hvordan du har det. Hendes stemme er rolig, næsten hviskende. Carl rynker panden af undren. Hvordan kan du vide det, spørger han. Pigen sætter sig ved siden af ham i græsset. Hun lægger sin lille hånd på hans. Det er ikke din skyld, siger hun klart. Carl føler et stik i brystet. Hans øjne fyldes med tårer. Han tænker på sin kones ulykke. I dagvis har han bebrejdet sig selv. Nu taler et barn hans dybeste frygt højt. Hvad hedder du? Spørger sig Carl usikkert. Jeg hedder Lea, svarer hun. Lea ser op mod den blå himmel. Skyerne driver videre, ligesom smerte, siger hun. Carl undrer sig over hendes ord. Du er meget ung, Lea, siger han. Ung betyder ikke uvidende, svarer hun roligt. Et stille øjeblik opstår mellem dem. Raslen fra bladene fylder luften. Lea tager et dybt åndedrag. Vil du gå med mig? Spørger hun så. Carl ser på sine gamle sko. Han føler pludselig nysgerrighed i stedet for sorg. Hvor vil du hen? Spørger han varsomt. Lea rejser sig og rækker hånden frem. Derhen er, hvor hjertet bliver lettere, siger hun. Carl tøver et øjeblik, så tager han hendes hånd. Hendes fingre er små, men varme. En mærkelig energi strømmer gennem ham. Sammen går de over engen. Solen maler gyldne pletter på græsset. Lea taler om fugle, blomster og latter. Hendes stemme lyder som frisk vand. Carl lytter og føler langsomhed. Hvert skridt løser et gammelt minde. Men mindet gør mindre ondt. De når en lille dam i parken. Vandet skinner lyst og roligt. Lea peger på den spejlblanke flade. Ser du? Spørger hun. Alt forandrer sig. Carl betragter sit spejlbillede i vandet. Han ser rynker, gråt hår, trætte øjne. Men ved siden af ham ses Leas billede. Hendes øjne lyser som 2 lys. Carl smiler svagt. Han har ikke smilet længe. Lea nikker tilfreds. Et smil er første skridt, siger hun. Carl trækker vejret dybt. Den varme luft fylder hans lunger. Han føler pludselig håb i brystet. Lea, hvorfor hjælper du mig? Spørger han. Hun svarer ikke straks. I stedet kaster hun en sten i vandet. Små ringe breder sig. Fordi alle fortjener lethed, siger hun til sidst. Carl ser på ringene. Han tænker på sit tunge hjerte. Måske kan der også komme ringe der. Solen sænker sig langsomt mod horisonten. Gyldent lys omslutter begge skikkelser. Carl føler ingen sult, ingen hast. Han føler kun øjeblikket. Mærker, hvordan alt bliver lettere. Carl og Lea går langsomt gennem parken. Bladene rasler stille i vinden. En duft af frisk græs fylder luften. Lea stopper og peger på en bred ahorn. Se rødderne, siger hun. Træet står fast, selv når storme kommer. Carl stryger over den ru bark. Han mærker styrken i stammen. Jeg ønsker mig sådanne rødder, mumler han. Lea nikker langsomt. Du har dem allerede, du ser dem bare ikke, svarer hun roligt. De går videre af en smal sti. Til højre blomstrer gule påskeliljer. Til venstre summer bier over hvid kløver. Carl ser hver farve klarere end før. Hans sanser vågner langsomt igen. Efter et stykke tid når de en lille legeplads. Farverige gynger hænger stille. Intet barn leger der den sene eftermiddag. Lea sætter sig på en gynge og svinger let. Vil du prøve? Spørger hun og ser på Carl. Carl ler kort, næsten forlegent. Jeg er for gammel til det, siger han.
Alder er en idé, svarer Lea. Hun skubber den tomme gynge ved siden af sig frem og tilbage. Karl sætter sig til sidst og griber kæderne. Først bevæger han sig usikkert. Så bliver svingen større. Vinden blæser gennem hans grå hår. Et stille grin glider over hans læber. Lea klapper i hænderne. Føler du livet? Råber hun. Karl nikker. Tårer blander sig med hans smil. Gyngen bliver langsommere og standser. Karl stiger af og trækker vejret dybt ind. Jeg havde glemt, hvordan glæde lyder, hvisker han. Lea tager hans hånd. Glæde var aldrig væk, siger hun. Den sov bare, ligesom du i eftermiddag. Karl smiler igen. Sammen forlader de legepladsen. Solen står lavere nu. Gyldne stråler maler lange skygger på jorden. Lea fører Karl til en lille træbro. Under dem risler en bæk. Vandet glitrer i lyset som glas. Lea bøjer sig og rører overfladen med en finger. Hver dråbe rejser mod havet, siger hun. Sådan rejser hvert minde et sted hen. Karl ser ned i det klare vand. Han sætter billeder af sin kone. Hendes grin, hendes røde tørklæde, hendes sidste sang. Sorg stiger op. Men denne gang føles den blødere. Må sorg blive? Spørger Karl. Selvfølgelig, siger Lea. Sorg viser kærlighed. Hun lægger en sten i vandet. Ringe breder sig igen. Skyld er anderledes, tilføjer hun. Skyld trækker dig ned som bly. Karl tænker. Hans åndedrag bliver dybere. Hvordan slipper jeg skyld? Spørger han stille. Lea ser på ham og siger. Ved at fortælle den. Karl sænker blikket. Ord vil ikke komme. Lea klemmer hans hånd blidt. Ikke helt i dag, siger hun. I dag øver vi os i at lytte. Hun peger på bækken. Begge tiger og hører vandet. En dyb fred lægger sig over øjeblikket. De første stjerner viser sig på himlen. I det fjerne ringer en cykelklokke. Karl føler træthed, men også styrke. Kom, siger Lea. Et stykke nu. De går ad endnu en sti, som fører til parkens udgang. Natten breder et violet slør. Lygter tænder deres varme lys. Karl spekulerer på, hvor de nu skal hen. Orden glider gennem dit hoved. Karl følger Lea gennem parkens port. Gaden ligger stille i det bløde aftenlys. Lygter kaster gyldne cirkler på asfalten. Cykler ringer i det fjerne. En let duft af nybagte rundstykker driver forbi. Lea peger på et lille bageri. Er du sulten? Spørger hun. Karl tøver kort, så nikker han. Sammen går de ind i butikken. En gammel ovn knager. Luften er varm og sød. En venlig ekspedient smiler. Lea bestiller 2 enkle boller. Karl vil betale, men ekspedienten vinker af. I dag er det en gave, siger hun. Karl undrer sig over gæsten. Udenfor sætter de sig på en bænk. Dejen er stadig varm. Karl trækker en bid. Smagen minder ham om søndag morgen med hans kone. Et blidt stik går gennem hans bryst. Lea betragter ham tavst. Efter et øjeblik siger hun, minder er venner, ikke fjender. Karl nikker langsomt. Byen bliver mørkere. Stjerner lyser over tagene. Lea rejser sig. Lad os gå videre, hvisker hun. De drejer ind af en rolig sidegade. Der hænger en gammel jukebox på muren. Den spiller en gammel sang fra Karls ungdom. Melodien danser gennem natten. Karl lukker øjnene og lytter. Hans fødder vipper let. Lea lægger sin hånd på hans skulder. Føl rytmen, siger hun. Karl åbner øjnene og smiler. Jeg husker denne sang, siger han. Vi dansede til den ved vores bryllup. Tårer glinser under lygterne. Lea tager hans hånd og fører ham et par skridt. Langsomt vugger Karl frem og tilbage. 2 forbipasserende stopper og smiler. Musikken ender, men Karls hjerte slår videre i takt. Lea spørger, føler du skylden endnu? Karl lytter kort indad. Nej, ikke nu, indrømmer han. Kun kærlighed. Lea trykker blidt hans fingre. Kærlighed bliver, skyld går, siger hun. De går videre mod floden. Vandet spejler 1000 bylys.
Et skib glider forbi roligt og stille. Lea kaster en lille pind i vandet. Forestil dig, at det er din skyld, siger hun. Pinden driver bort, til den forsvinder. Karl følger den med øjnene. En kølig vind strejfer hans kind. Han trækker vejret dybt gennem næsen. Det føles lettere, hvisker han. Lea smiler. Let nok til at drømme videre, spørger hun. Karl nikker. Jeg er klar. De går op ad den trappe til broen. Biler suser under dem. Men ovenpå hersker fred. Lea stiller sig ved rækværket. Luk øjnene og ønsk noget, siger hun. Karl gør det. Inde i sig ser han sin kones ansigt, klart og nært. Han hvisker stille. Tak for dit liv med mig. Et dybt suk forlader hans bryst. Lea tæller til 3. Nu åbn øjnene, siger hun. Foran dem stiger en stor papirlanterne mod himlen. Nogen nedenfor har netop sluppet den. Lanternen bærer et blidt lys. Den stiger højere og højere, til den ligner en ny stjerne. Karl smiler stille. Hans skuldre synker afslappet ned. Ser du? spørger Lea. Alt kan stige, når vi giver slip. Karl lægger en arm om Lea. Tak, lille lys, siger han lavt. Lea smågriner. Vejen fortsætter, minder hun ham. Karl nikker igen. Natten breder sig dybere, men dens glans føles nu venlig. De forlader broen og går mod stationen. I det fjerne kalder et lokomotiv. Karl spørger, hvor fører rejsen os hen? Lea svarer, til et sted, hvor dit hjerte kan synge igen. Karl mærker et let slag i brystet. Så går jeg gerne videre, siger han. De 2 skikkelser forsvinder langsomt bag et sving, mens stjernerne lyser klart over dem. Du åbner dig. Karl og Lea går ind på den lille station. Et gammelt tog venter allerede ved perronen. Lokomotivet lugter af metal og kul. Karl mærker en let sitren i maven. Lea vinker venligt til togføreren. Manden smiler og nikker tilbage. Uden billet lader han dem stige ombord. Karl undrer sig over så meget tillid. 3 bænke skinner i det varme lys. Lea sætter sig ved vinduet og venter. Karl lægger sin jakke ved siden af sig. Toget rykker og begynder at køre. Huse glider langsomt forbi. Lamper maler gyldne striber på ruderne. Hjulene klakker i rolig rytme. Lea hvisker. Lyt til klakken. Karl lukker øjnene et øjeblik. Hvert slag føles som et hjerteslag. Han mærker brystet blive roligere. Efter få minutter åbner han øjnene. Marker breder sig udenfor under måneskin. Natten virker uendelig stor. Stjerner funkler over stille marker. Karl føler sig pludselig tryg. En duft af hø ligger let. Han åbner vinduet på klem. Kølig luft stryger hans kinder. Han hører fjerne hundegø. Lea lægger sin tegning til side. Begge deler nu den samme ro. Ord er ikke nødvendige. Toget bliver til en sang. Lea tager en lille notesblok frem. Hun tegner hurtige linjer og cirkler. Karl læner sig frem og kigger. På papiret ses en bro. Karl genkender straks sig selv. Den anden figur bærer en lysende kjole. Lea lægger pennen ned. Det er dig og dit håb, siger hun. Karl synker rørt. Jeg troede håb var usynligt, mumler han. Lea svarer. Nogle gange behøver det farve. Toget kører nu gennem en skov. Mørke stammer farer forbi som søjler. Karl hører ugler kalde. Pludselig går lyset i vognen ud. Et kort ryg går gennem vognene. Karl spænder sin krop. Lea lægger hånden på hans arm. Alt godt, kun en tunnel, beroliger hun. Dybsort mørke omgiver dem få sekunder. Så vender lyset flakkende tilbage. Begge ånder lettet ud samtidig. Lea ler stille. Ser du, frygt går også over, siger hun. Toget forlader skoven og tunnelen. En landsby dukker op mellem bløde bakker. Lea siger, der står vi af. De stiger ud på den tomme perron. Kølig nattedis svæver over skinnerne. Karl trækker jakken tættere om sig. Hvorfor lige her, spørger han. Lea peger på en grusvej.
Fordi morgenen synger først her, siger hun. De går langsomt væk fra stationen. Landsbyen sover stille under månen. Bindingsværkshuse læner sig mod hinanden som venner. Karl lugter fugtig jord og brænderøg. De når en lille plads med brønd. Lea sætter sig på brøndens kant. Karl stiller sig ved siden af. Lea siger, nogle gange må man vente. Karl nikker. De tier og lytter til stilheden. Efter nogle minutter farver horisonten sig rosa. En første fugl kalder højt. Karl føler varme trods natluften. Lea peger på det voksende lys. Hver dag bringer nyt løfte, siger hun. Karl trækker vejret dybt og langsomt. Han hvisker. Jeg tror dig nu. Det er nok for i nat, mener hun. Karl ser mod den lysere himmel. Han tænker på sin kone, men uden smerte. I stedet føler han blid taknemmelighed. Lea rejser sig og strækker sig. Tid til hvile, siger hun stille. De går til et lille gæstgiveri ved pladsen. Trælure står åbne, en lampe brænder. En ældre vært vinkler dem ind. Karl takker ham med et nik. I værelset står en enkelt seng. Lea peger på den. Hvil dig, ven, siger hun. Karl lægger sig udmattet og fredfyldt. Hans sidste blik falder på Leas ansigt. I hendes øjne glitrer det første morgenlys. Karl lukker øjnene og smiler. Jetzt hjemme, der er kun dig, her og nu. Et rødt bånd ligger nu over landsbyen. Karl åbner langsomt øjnene. Han mærker duften af frisk kaffe. Fra gangen høres svagt klirrende service. Lea banker blidt på døren. Karl rejser sig og strækker armene. Hans knogler knager, men det føles godt. Lea råber, dagen venter ikke. Karl smiler og vasker sit ansigt. Koldt vand vækker ham helt. I den lille gråstue brænder en ovn. Værten hælder dampende kaffe i 2 kopper. En kurv med rundstykker står klar. Honning skinner i et glas. Lea takker med et høfligt nik. Hun sætter sig ved et træbord. Karl sætter sig overfor. For første gang i måneder har han appetit. Han smører rundstykket med smør. Så drypper han honning på. Sødt og blødt, siger han overrasket. Lea nyder stille sin egen morgenmad. Værten stiller en lille vase med margaritter. Karl indånder duften og føler fred. Efter måltidet takker Karl værten hjerteligt. Manden ønsker dem lykke og sundhed. Udenfor ligger frisk dug på fliserne. Morgenluften er kølig, men venlig. Lea fører Karl til en markvej. Gyldne striber af sol falder på jorden. I det fjerne galer en hane. Tågeslør danser over markerne. Karl spørger, hvor går vi nu? Lea svarer, til en bakke fuld af lyd. Karl rynker panden, men følger villigt. De går i roligt tempo. Fugle følger dem med lys sang. Karl tæller 3 forskellige melodier. Hans hjerte slår i samme takt. Stien stiger nu let. Til venstre vokser æbletræer i lange rækker. Nogle frugter er allerede røde. Lea plukker et æble og rækker det. Karl bider i det. Saften drypper sødt over hans læber. Livet smager, råber han lene. Lea ler med, hendes lyd klar og lys. På bakken står en gammel vindmølle. Dens vinger drejer langsomt i vinden. 3 knirker, sejl visler stille. Lyt, siger Lea og lukker øjnene. Karl gør det samme. Han hører vind, fugle og knirkende træ. Sammen danner de et uventet kor. Dette er verdens lyd, forklarer Lea. Den fortæller om at fortsætte med at dreje. Karl føler en prikken i brystet. Møllen minder ham om barndomsdage. Han tænker på sommer, på leg i marken. Minderne varmer som solstråler. Kan musik hele? Spørger Karl stille. Lea åbner øjnene og nikker. Musik minder os om bevægelse, siger hun. Karl lægger en hånd på den ru mur. Han mærker vingernes rytme gennem stenen. En bonde kommer op ad stien. Han bærer en kurv med lavendel. Hans hund trasker bag ham. Bonden hilser venligt. Smuk morgen, siger han. Karl svarer sikkert på hilsenen. Samtalen føles let.
Lea spørger bonden om lavendelen. Han tilbyder 2 bundter. Duften er stærk og beroligende. Karl holder de violette stilke mod hjertet. Snus dybt, det beroliger sjælen, siger bonden. Karl takker med fast stemme. Hunden lovgrer, Lea klør dens hoved. Kort efter går bonden videre. Karl ser efter Hammergers væsker. Verden giver meget, når man ser efter. Lea lægger lavendelen i Karls lomme. Gem duften til mørke timer, råder hun. De går op på en træplatform ved møllen. Derfra ser de langt over landet. Tåge opløses under solen. Marker skinner i dybt grønt og guld. Karl trækker vejret dybt og føler vidde. Jeg føler mig igen som en del af landskabet, siger han. Lea smiler stolt. Du vågner, svarer hun. En klokke ringer i landsbyen nedenfor. Klokken er 8 om morgenen. Karl bliver ikke længere forskrækket over tiden. Han føler kun øjeblikkets strøm. Lea breder armene ud som vinger. Flyv med dine tanker, råber hun. Karl løfter også armene. Vind stryger gennem hans fingre. Hans hjerte slår modigt, ikke ængsteligt. Jeg slipper skylden, råber han højt. Ordene bæres over marker og enge. Lea nikker tilfreds. Sådan begynder nyt liv, siger hun. Karl sænker armene og smiler stille. Solen er nu klar og varm. En ny dag tilhører ham. Eidinon svæver dybere og dybere. Karl og Lea går ned fra platformen. En ny plan glitrer i Leas øjne. De går hånd i hånd ned ad bakken. Solen varmer deres ryg behageligt. Fugle synger lyst mellem nære grene. Nedenfor opdager de et lille atelier. Farverige billeder hænger uden på trævægge. Et skilt siger, åben maling for alle. Lea smiler bredt og trækker Karl ind. Indenfor dufter der af maling og træ. Pensler, lærredder og kridt ligger klar. En ældre kvinde byder dem venligt velkommen. Hendes kittel har klare malerpletter. Hun siger, mal, hvad hjertet fortæller. Lea vælger et lærred til Karl. Karl tøver. Han har ikke malet i årevis. Men Leas blik opmuntrer ham blidt. Han tager en bred pensel. Blå maling skinner på hårene. Hans første strøg virker endnu usikkert. Lea maler samtidig en gul cirkel. Musik lyder svagt gennem rummet. Pensler banker rytmisk mod glas. Karl glemmer helt tid og bekymring. Han maler en rød morgensky. Bløde skyer svæver over den. Pludselig viser hans kones ansigt sig. Hånden ryster, maling drypper let. Lea sætter en grøn plet ved siden. Grøn betyder nyt liv, hvisker hun. Karl ånder dybt og maler videre. Ansigtet opløses i lys. Stråler danser over hele billedet. Tårer løber, men føles lettende. Efter en time er værket færdigt. Den ældre kvinde nikker respektfuldt. Det lyser klart, siger hun stille. Karl smiler træt og taknemmeligt. Han må tage lærredet med sig. De ruller billedet forsigtigt sammen. Udenfor dufter gaden af kanel. Fra torvet lyder livlig musik. Lea vil lytte og danse kort. De når pladsen fuld af boder. Handlende tilbyder ost, krydderurter og marmelade. Et band spiller harmonika og violin. Karl vipper med fødderne i takt. En musiker rækker ham et tamburin. Karl ler højt og slår rytmisk. Mængden klapper begejstret. Lea drejer hurtigt rundt i ring. Solglimt danser i hendes hår. Sangen ender i glad applaus. Musikeren bukker dybt. Han siger, musik forener fremmede hjerter. Karl giver tamburinen tilbage. Han nikker anerkendende og takker stille. Lea køber 2 bægre jordbærsaft. Saften er kold og sød. Karl smager sommer på tungen. De sidder på en gammel stenmur. Bystævnet slår 10 gange højt. Karl tjekker sin indre stemning. Sorg er der, men nu blød. Håb sidder lige ved siden. Lea mærker hans fredelige blik. Klar til næste skridt, spørger hun. Karl svarer roligt. Jeg stoler. De forlader det farverige marked. En smal skovsti fører til søen. Blade rasler stille under deres sko.
Solpletter danser på jorden. Et ekson piler hurtigt op ad stammen. Stien bliver fugtig og moskroet. Mellem træer glitrer snart vand. Der vil vi hvile, siger Lea. Karl nikker og føler forventning. De når en klar sø. Overfladen ligger rolig som glas. Ved bredden venter en gammel robåd. Ingen andre er at se. Lea løsner forsigtigt tovet. Stoler du på vandet? Spørger hun. Karl ser sit spejlbillede i søen. Han ser lys i de gamle øjne. Jeg vil lære det, siger han. De stiger forsigtigt i båden. Lea ror, Karl sidder forrest. Båden glider lydløst ud. Vand klukker blidt mod stævnen. Græshopper synger lavt ved sivene. Midt på søen hersker dyb stilhed. Lea lægger årene til side. Luk øjnene, beder hun. Karl gør det uden tøven. Han hører hjerte, ånde og vand på en gang. En mild brise køler hans pande. Lea hvisker, mærk din indre ro. Varm fred strømmer gennem Karls bryst. Han føler sig let som ung vind. Lea rører blidt hans skulder. Åbn øjnene, siger hun roligt. Og mærk varmen. Karl åbner øjnene langsomt. Solen spejler guld på det stille vand. Stilhed omslutter båden som et blødt tæppe. Lea smiler og peger på den blanke flade. Se, hvem du er i dag, siger hun roligt. Karl bøjer sig frem og ser sit ansigt. Øjnene virker lysere end i går, bemærker han. Han smiler forsigtigt til sit spejlbillede. Jeg ser liv, ikke kun sorg, hvisker han. Lea nikker tilfreds og tager løst fat i årene. Båden drejer langsomt, vand glimter omkring. Alt spejler dit indre, forklarer Lea blidt. Karl dypper fingerspidser i det kølige vand. Små ringe løber væk som sølvgrå tanker. Sådan vil du røre mennesker, siger Lea stille. Karl lukker kort øjnene og føler fred. En ny plan vokser stille i hans hjerte. Jeg vil synge igen, tilstår han overrasket. Lea stråler, som om hun lige ventede det. Båden når nu en stille bred. En smal træbro venter fredeligt der. Lea binder rebet med sikker knude. Karl stiger forsigtigt ud. Bredderne vipper let. I kanten står højt siv i den milde vind. En sti fører gennem farverige blomster til en eng. Sommerfugle danser, bier summer, luften dufter sødt. Karl trækker den nye duft dybt ind. Her føles alt friskt, siger han. Lea samler flade sten og rækker en frem. Gem den som et minde, beder hun. Karl vælger en glat, grå sten. Han lægger den ved siden af lavendel i lommen. Længere fremme græsser fredelige forbag et hegn. Et ungt lam springer legende gennem græsset. Karl ler højt og frit, uden tung skygge. Lea ser tilfreds på ham og tier stille. Dit hjerte lærer at smile igen, hvisker hun. Karl takker hende med et taknemmeligt blik. Over dem åbner skyerne en lys port. Solstråler flyder igennem som gyldne veje. Ser du tegn på muligheder? Spørger Lea. Karl nikker ærbødigt og føler voksende mod. De sætter sig i det bløde græs nær vandet. Græshopper sirrer, fjerne klokker ringer, tiden hviler. Karl lukker øjnene og fisker stille tak. Da han åbner dem, føler han nyt lys. Lea rejser sig og rækker ham hånden. Kom, landsbyen venter, siger hun venligt. Stien løber nu mellem gyldne marker. Hvert skridt føles lettere end før. En bred himmel spænder klart over dem. Karl løfter hovedet og smiler til det blå. En lille fugl flyver forbi og synger 3 toner. Tonerne klinger videre i hans vågne hjerte. Det bliver min nye sang, mumler han lykkeligt. Lea ler lyst, hendes lyd er en klokke. Ved markkanten venter en gammel bus med åben dør. Chaufføren nikker, som kendte han deres historie. Lea siger, rejsen fortsætter, stig ind. Karl ser tilbage på sø og bakker og vinker stille. Vand glitrer bag siv og minder om rolig styrke. Han stiger ind i bussen, hjertet fuld af lys. Dørene lukker, motoren brummer som en stille bas.
Landskabet glider forbi, mens mod vokser i ham. Karl læner hovedet mod ruden og smiler. Foran ham begynder et kapitel fuld af håbefulde klange. Synk dybere og dybere. Bussen skramler langsomt gennem smalle landsbygader. Røde tegltage spejler solens sene lys. Karl holder sit rullede billede mod brystet. Lea sidder ved siden af og ser på husene. Hun siger ingenting, men øjnene funkler forventningsfuldt. Bussen standser foran et gammelt rådhus med stenbuer. En lille plads åbner sig bagved. Midt på pladsen står en rund trækscene. Farverige lamper hænger over bænkene og blafrer stille. En aftenfest begynder snart. Folk kommer med kurve fyldt med brød, ost og blomster. Chaufføren vinker farvel og kører videre. Lea hopper ned fra trinnet og drejer rundt. Karl følger langsomt, men med åbent hjerte. På en bænk sidder et kor af ældre beboere. De stemmer guitar, fløjter og en lille tromme. Lea går hen og hvisker med korlederen. Kvinden smiler bredt og nikker straks. Så vinker hun Karl til sig. Hjertet banker, men han går. Korlederen spørger, kan du synge i aften? Karl sluger og ser på Lea. Leas blik siger, du er klar. Karl trækker vejret dybt og nikker langsomt. Musikerne rykker sammen og giver plads. En gammel skammel bliver Karls scene. Folk samler sig nysgerrigt på pladsen. Korlederen løfter hånden for stilhed. Et blødt harmonika starter melodien. Karl lukker øjnene og husker sangen. Det var deres bryllupsdans, varm som sommerluft. Nu synger han de første ord stille. Hans stemme er ru, men ærlig og klar. Koret stemmer i og fylder luften med harmoni. Karl mærker vibrationer i hele kroppen. Tårer glider, men han synger videre. Folk lytter stille. Nogle holder hænder. I aftengløden lyser rådhuset som en lanterne. Da sangen ender, opstår dyb stilhed. Så bryder applausen løs som sommerregn. Karl smiler og bukker skældene. Han føler fred i Versailles. Lea springer op på scenen og omfavner ham. Karl hvisker, tak, lille mirakel. Lea svarer, du hjalp dig selv. Korlederen giver Karl en solsikke. Gule kronblade lyser som håbets små flammer. Karl sætter blomsten forsigtigt i knaphullet. Aftenen fortsætter med dans og latter. Karl danser en vals med en ældre dame. Skridtene er usikre, men fulde af glæde. Lea klapper i takt og synger omkvæd. Stjerner dukker langsomt op over pladsen. Et barn tænder små stjernekaster og deler dem rundt. Gnister danser, spejler sig i Karls våde øjne. Han løfter den lysende pind mod himlen. Hans hjerte hvisker, jeg lever, jeg elsker, jeg tilgiver. Ordene svæver ind i mørket, lette som fjer. Lea står ved siden af og lukker øjnene. Begge trækker vejret dybt og hører gnistrenes svage knitren. Pludselig starter musikerne en rolig afslutningssang. Rytmen er langsom, næsten som en vuggevise. Karl lægger hånden på brystet og lytter. Hver tone stryger blidt over gamle ar. Sorg og glæde danser nu som venner. Karl føler ingen skyld, kun ren taknemmelighed. Han ånder dybt i den kølige aftenluft. Musikken dør ud, men roen bliver. Folk krammer, ønsker godnat og går hjem. Lys slukkes, bænke stables, lamper falder til ro. Lea tager Karls arm og fører ham til brønden. Månelys spejler sig i det mørke vand. Lea hvisker, tal dine sidste bekymringer herind. Karl bøjer sig frem og hvisker stille ord til vandet. Ringene bærer alt væk, forbi sten og tid. Da overfladen er glat, føler han ren stilhed. Han retter sig op og ser på Lea, der stråler. Nu er du fri, siger hun. Fri til din morgen. Indtil du falder i søvn. Månen står højt, men natten føles blød. Karl og Lea forlader brønden og går langsomt gennem de tomme gyder. De gamle lamper kaster varmt lys på brostenene. Karl holder solsikken i venstre hånd.
I højre hånd mærker han stadig de glatte kanter af lavendel og sten. Hvert skridt lyder som et svagt slag af et ur. Men denne gang minder lyden om muligheder, ikke om ender. Lea stopper foran en smal trædør. Hun ser alvorligt, men venligt på Karl. Her skilles vores veje, siger hun roligt. Karl føler et pludseligt stik, næsten som frygt. Jeg ved ikke, om jeg er klar, indrømmer han. Lea lægger sin lille hånd på hans bryst. Kraften er allerede i dig, svarer hun. Jeg var kun dit spejl. Karl trækker dybt vejret og mærker modet vokse. Han ser et klart glimt i Leas øjne, næsten som stjerner. Hvem er du virkelig, spørger han stille. Lea smiler hemmelighedsfuldt. Jeg er minder, ønske og fremtid på én gang, siger hun. Kald mig bare ven. Karl nikker langsomt. Han tager den rullede malerskat af sin skulder. Han rækker den til Lea. Men Lea ryster på hovedet. Behold den, beder hun, så du aldrig glemmer dit lys. Karl sænker armen og føler stolthed. Rådhusets klokke slår midnat. 12 dybe toner fylder den stille luft. Hver svingning lægger sig blidt på Karls hjerte. Døren bag Lea åbner lydløst. Bagved gløder gylden lys som morgenrøde. Duft af roser og havsalt blander sig. Karl blinker og ser et hvidt landskab. Han genkender strand, bølger, himmel. Scenen ligner et maleri, men den bevæger sig. Lea står i dørkarmen og vinker let. Der venter min egen vej, forklarer hun. Din fortsætter her. Karl føler sorg over afskeden, men ingen skyld mere. Tårer brænder, men de smager af håb. Tak, Lea, fordi du førte mig tilbage til livet, siger han. Lea bøjer hovedet. Lov mig kun én ting, hvisker hun. Del din sang med alle, der kender mørke. Karl lægger hånden på sit hjerte. Jeg lover det, svarer han fast. En varm vind blæser fra det gyldne rum. Den bærer lavendelduft og stille latter. Leas skikkelse bliver lys, næsten gennemsigtig. Glem ikke at danse, råber hun. Så tager hun et skridt tilbage og forsvinder i skæret. Døren lukker uden en lyd. Karl står stille under lamperne. En stor fred fylder stilheden. Himlen er klar. Stjernebilleder lyser som vejvisere. Karl løfter solsikken mod månen og smiler. Så vender han sig og går mod floden. Hans skridt er lette og sikre. Han føler natteluften som musik på huden. Han sætter sig på en stenbænk. Så åbner han forsigtigt det rullede billede. Karl trækker dybt luft og begynder stille at synge. Sangen heler mig. Blide minder danser stille over det mørke vand omkring ham. Hans stemme fylder kajen med blød klang. Karl synger for sin kone, for Lea, for sig selv. Melodien forbliver ærlig. Han mærker ord flyde frit fra ham. Hver stavelse er et frø af nyt håb. Da sangen ender, lytter Karl til ekkoet. Det lyder som om floden synger tilbage. Karl lukker øjnene og takker stille. Så rejser han sig, ruller billedet sammen igen og stikker blomsten bagved. Han trykker lavendel og sten fast i lommen. I morgen begynder jeg på ny, hvisker han. Med et sidste blik mod den lysende himmel, siger han. God nat, verden. Derefter åbner han døren og går ind.